Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Pet Simulator. Og jeg er faktisk lige næsten startet, og så har jeg faktisk bare tradet nu. Og nogle ting, og mange, rigtig mange ting. Og så, ja. Og jeg har gjort rigtig mange. Og jeg har også købt de her æg på Robux. De her, dem her lige her. Men ikke de der to, den der, lige der. Og jeg fik faktisk en huge pet, som... Ja, den er rigtig god, ved jeg. Og så fik jeg også en 10 billion, men så var der en, som der snydte mig med det. Altså, der var en, der prøvede at trade mig med 10 billion, men så var det bare... Så scammede han mig, og det var ikke så sjovt. Men han var lige ved at skamme mig, så jeg vidste faktisk godt, at han ville prøve at skamme mig, så jeg gjorde det ikke, så stoppede bare med at trade ham. Nå. Hvad skal jeg så? Faktisk. Jeg ved ikke, hvad den her bank kan gøre. Jeg må egentlig lige se. Hvad er det, den kan gøre? Jeg forstår det ikke. Er det der, James? Okay, jeg skruer bare alle mulige ting. Okay, så kan jeg gå ind igen. Og så... Så tager jeg... Kan man ikke... Ja. Ej, hvor er mine penge til? Hvor er mine penge? Har jeg bare lige givet dem ind i banken? Det skal jeg ikke. Jeg skal få mine penge tilbage, for den lige givet. Ej, nej. Ej, det var ikke en god idé. Hvordan tager jeg de der diamanter? Det var ikke en god idé, Sultan. Det var ikke. Ej, jeg er så sur. Ej, det er fandme ikke tørt, det der. Nå, det er lige meget. Det kan jo bare sørge for at tage mig selv for meget. Nå. Den der havde jeg faktisk nok tænkt mig at tage, den der lige der. Den er faktisk der til at gå ud. Nå, jeg tager lige den her. Nej, den har jeg allerede taget. Og hvis I ikke ved, hvad det her sted er. Herinde handler det om at trade, og man kan sælge, og så ligesom du skal jeg trykke på den her, så sælger jeg. Så går jeg herind, og så for eksempel, hvis jeg vil sælge den der, det skal jeg ikke. Og så skriver jeg bare, hvor mange jeg vil sælge. Og så kan du også skrue 1 billion, eller alle mulige ting. Du kan alle mulige. Men det er dumt at sælge den for 1 billion. Det burde faktisk blive sælge for... Der. Sådan der. Den burde blive sælget for 15.000. Eller 15 billioner. Jeg er helt væk. Ja, men det gider jeg ikke. Jeg vil ikke sælge den, fordi det er en af de bedste pet. Nej, det gider jeg ikke. Nå. Okay. Jeg synes faktisk ikke, jeg skal være i den her. Der er ikke noget at gøre lave, synes jeg. Så jeg går faktisk bare tilbage igen. Pet Simulator X. Nu synes jeg... Undskyld, hvis jeg råbte i mikrofonen. Det er fordi, den er rigtig tæt på mig. Hvor skal jeg nu hen? Er der noget her? Der var der lige en ting. Vent. Det var ikke en særlig ting. Jeg kunne bare gå herhen. Ej, hvor er det meget.
Hvad sker der, hvis jeg går derind? Hvad hvis jeg står her? Skateboard, hvad skal det så? Skal der en bagrum eller hvad skal det? Åh, jeg glitcher. Ej, det var ikke godt det der. Jeg skal mig lige forbi. Hvad kan man ikke komme her ned? Nå, så gider jeg ikke, at jeg kan nu. Hvordan fik du de der diamanter? Nå jo, jeg ødelæggede den der kæmpe sidst. Ja, okay. Det må jeg også få set, hvad den gør. Det er den der lort i bank, jeg hedder for mig, fordi jeg skal aldrig gøre det igen. Nej, jeg kan skrive tilbage igen. Jeg synes faktisk, vi skal herover. Det synes jeg faktisk. Vi skal tage lige herover. Ej, hvor du vil. Vi får faktisk bare tilbage. Og så er det rigtigt. Ja. Hvad er egentlig den bedste lige? Jeg fik den på plads. Ja, nej, jeg tror ikke det var den. Jeg tror det var den der eller den der. Ja, jeg ved det ikke. Jeg må lige prøve den. Åh, jeg fik den der. Jeg har ikke fået den på tidspunkt. Okay. Nå, jeg skal se. Jeg tror jeg er på tidspunkt. Ej, hvor sejt. Så vil jeg gerne prøve.
går jeg der. Nej. Op her, op her, op her. Nej. Så går jeg der. No. Ja, sådan der. Ja, jeg behøver ikke engang. Ja, sådan der. Ej, hvorfor er jeg stor? Jeg synes ikke, det er en god idé. Jeg tror, at jeg ved, hvad vi skal bare. Lad os prøve at gøre noget andet. Den der vil jeg faktisk gerne vide, hvad gør. Hvad er det, vi laver? Hvad gør den? Hvad er det, den gør? Kommer jeg... Hvad er det, der sker? Der var en omvendt kat, var der ikke? Ej, hvor sjovt, de ser så grønne ud. Men hvad var det? Nå, det er sådan en der. Hvad var det så? Nå, det er lige godt. Jeg synes ikke, det er så vildt. Nå, jeg går her. Jeg synes faktisk, at vi skal åbne den her kiste mange gange. Jeg ved, jeg tror ikke, I ved, hvilken kiste jeg snakker om, men den her kiste. Jeg ved ikke, hvilken en vi skal ødelægge. Jeg skal ødelægge den der lige derinde. Lige der, hvor man skal dreje. Eller skal ødelægge den der. Jeg synes faktisk, det er en bedre idé at ødelægge den der derovre. Eller jeg ved det ikke. Jeg synes faktisk, det er det samme. Ej, ved du hvad, faktisk gå derovre. Fordi vi får også diamanter af det, så. Kom nu, jeg kan drikke. Altså, nu. Men det er også sådan, så den kommer ned igen. Kom nu ned. Ej, ved du hvad, jeg går derovre. Fordi. Det kommer bare med det samme ud. Vent, lad mig lige se, om den går. Jeg har ikke taget noget af det, tror jeg. Og vi kommer lige med det samme ud. Nej, det går ikke. Det kan godt komme. Der var jeg heldig der. Jeg ødelægger den her 3 gange, eller 3 gange faktisk, og så går jeg derovre. Nu har jeg lige prøvet det en gang. Kom nu ned, det er så svært. 2, nu er det 2 gange. Og kom nu, 3. Nu kommer den ned snart. Jeg går ned nu. Ja, sådan der. Sådan der, nu kommer den derovre. Og her har vi jo været. Skal vi ikke bare temperatere så? Jeg har faktisk aldrig været herovre, så har jeg. Ej, det var en dårlig verden, du. Er det? Nå, nej, den tror jeg ikke. Vent, kan jeg? Ej, ikke siger jeg ikke den der trading classes eller et eller andet. Jeg kunne huske, hvad den hedder. Men det håber jeg ikke. Kom nu. Ja. Ej, det er det. Ej, hvor irriterende. Nå, så går jeg til... Ej, kan jeg ikke temperatere? Så bliver vi nødt til at gå derovre.
Okay. Hvad sker der nu? Nej. Den her sted, den forstår jeg ikke helt, hvad gør. Det gør ikke noget, som sådan. Jeg ved det ikke. Den der sted, den er lidt... Den er lidt sådan. Kan man ikke komme ind der i den? Det er lidt svært. Man kan bare komme ind gratis. Kan man? Der kan man godt nu. Men det er ikke gratis. Det er jo ikke mission. Det er der ikke noget. Nå. Lad os prøve at se. Jeg har gjort det der. 50 gange. Bare 50. Og så har jeg også... Der 13, det er ikke så meget faktisk. Hvis jeg udlægger en. Ej, jeg kan se den Vi ses.